I dag kommer Molly faktisk lige om lidt. Meget spændende. Nu går vi fra en 2-mandsbesætning til en 3-mandsbesætning. Kan du fortælle, hvad der sker, Hauke? Eller har du munden fuld? Nej, vores nabobåd har fået noget fast i propellen. Og så spurgte de lige, om der var nogen, der var dykkere. Og selvfølgelig er jeg jo lidt dykker også. Så. Det var faktisk helt det, man kunne sagtens trække ud. I morges sejlede vi ud fra Fécamp i Frankrig kl. 7:30. Og så blev vi altså overrasket af en modstrøm, så nu har vi ikke en stor fart. Vi har 1,2 knop, 1,5. Den her nattesejlads havde også en anden uventethed. Lige inden det blev mørkt, revnede vores storsejl. Så nu har vi kun Genuaen oppe. Det er ikke så godt. Det reservesejl vi har, det er desværre lidt for stort. Så nu prøver vi at finde på en løsning. Alting går i stykker på et eller andet tidspunkt. Yeah. Så er vi taget ud på vores længste tur nogensinde. Det er turen over Biscayen. Og vi er stået meget tidligt op, mig og jeg. Vi har den første styrevagt, og Molly hun ligger hernede. Hun gør sig klar til senere, hvor hun skal op og styre hele noget af natten. Oj, det er fedt. Har vi set ud af vinduerne? Så er mesterkokken i køkkenet, og der er ris og chili con carne på menuen i aften. Nu er vi midt ude i ødemarken, og vi er lige omkring halvvejs over Biscayen, og nu er al strømmen gået. Det vil sige, VHF'en, AIS'en og GPS'en er gået. Så vi håber bare, at batterierne skal lidt op med motoren under trappen. Så godt, Hauke. Tak. Ej, og strømmen er tilbage. Yeah! Så er strømmen tilbage, det var dejligt. Og vi kan finde hjem igen. Og det er fugl. Nej, det er vægen. Efter 60 timer uden land i sigte, kan vi nu se de spanske bjerge i horisonten. Og vi er glade. Og vi har set et væg og masser af delfiner i dag. Det er så fedt. Det er så fedt. Og vi har fået det spanske flag op. Så er vi fremme. Endelig. Det tog mange dage. Vi skal ind og kysse jorden, når vi lander på plantefladet. Ja, det er vores land der.